Halløj, halløj. Dejligt, du er her. I dag vil jeg dekorere forsiden af min skitsebog. Det er den her lille blå sag her. Og det er inspireret af de her blade, som du også ser på posen her. Det er et tryk fra Alfons Mucha. Og jeg kan rigtig godt lide, hvordan bladene sådan nærmest kommer frem ud af guldet her. Så ja, det vil jeg også prøve i min egen bog. Jeg starter med at lave en skabelon på helt almindelig printerpapir. Det er så, jeg har et lidt bedre overblik over, hvad der skal ske på den her forside, eller på det her omslag af skitsebogen. Så jeg tegner udenom om bogen på papiret, så jeg har det helt rigtige størrelsesforhold. Så markerer jeg også ryggen, og jeg husker, hvad der er forside og bagside. Og så begynder jeg ellers at prøve at planlægge, hvad der skal på af blade, og hvordan det skal se ud. Og jeg begynder at forestille mig lidt inde i mit hoved, hvordan det skal være. Men inden jeg kommer så langt, så vil jeg gerne lige markere, hvor årstallet skal være. Siden jeg begynder at bruge de her blå skitsebøger, så markerer jeg årstallet på ryggen, så jeg hurtigt kan se, hvor jeg har været henne. Jeg besluttede mig for bare at tage bladene af og bruge dem også som skabelon. Så det er faktisk en til en. Det var jeg alligevel i gang med, mens jeg skitserede dem, synes jeg. Så jeg kunne lige så godt bruge dem som skabelon også der. Så går det også lidt hurtigere. Jeg prøver at overlappe dem på en måde, jeg tænker vil se pænt ud. Det er sådan lidt på gefühlen. Dekorationen skal laves med Posca-tusser, og det skal den, fordi Posca kan male på stort set alt. Jeg har ikke prøvet det på så meget, men jeg regner med, at det også kan male på min skitsebog. Eller det ved jeg, det kan, fordi årstallene, som du så før, de er faktisk malet med den hvide Posca-tus. Så jeg ved, det godt kan. Så jeg har købt 4 tusser. De er sådan lidt dyre. Og så vil jeg, inden jeg gør noget som helst andet, lige teste dem af. Og det er en rigtig god idé, så der er sådan lidt færre overraskelser, når først jeg begynder. Og farverne er æblegrøn og kakigrøn. Det er den her meget mørke farve. Og så er det en aquagrøn. Altså det er sådan, den er blå. og så den her guldfarve, som lidt skal ligne det samme koncept, som er på posen. Nu ved jeg jo, hvor mine blade skal være. Jeg har min skitse ved siden af mig, min skabelon, og ja, så hiver jeg nogle flere blade af, eller bruger den samme form, og så sætter jeg dem på, ligesom på skabelonen her, og ja, så skal jeg lige huske at vende min skitsebog om, ligesom på skabelonen, sådan så jeg har forside og bagside mod mig. Det gør det lidt lettere at tegne på. Og jeg har fundet sådan en blå Stabilo blækpen, og den er også den her blå farve, så jeg tænker, det er meget godt til ligesom at lave en skitse, i stedet for at bruge blyant. Jeg tror, det vil forsvinde ret hurtigt, og det fungerer faktisk okay, synes jeg. Jeg skal bare bruge den til at lave formen rundt om bladene, sådan så jeg kan se, hvor jeg skal hen med de her blade. Og jeg ved, at mit design skal sådan være oppe i toppen, og måske i bunden. Jeg har ikke helt besluttet mig endnu, men det skal i hvert fald være heroppe i toppen, og så skal noget af baggrunden være sådan i det her guld. Og mens jeg arbejder med Posca-tusserne, der prøver jeg sådan lidt teknikker af. Jeg prøver at finde ud af, hvordan reagerer de, når de stadig er sådan lidt våde. Altså de tørrer ret hurtigt, sådan inden for et par sekunder, men de er våde en lille smule, før de tørrer helt. Og så bliver de sådan lidt, ja, de giver sådan lidt sådan en grynet tekstur, som er sådan ret spændende, synes jeg. Og det kunne godt blive lidt sjovt at arbejde med.
Så det prøver jeg med min blå tus her. Og jeg er virkelig glad for, at jeg valgte den her blå. Jeg synes, det giver en rigtig, rigtig god kontrast til selve skitsebogens blå farve. Og jeg ved, at jeg ikke kommer til at dække den blå farve fuldstændig, fordi det gider jeg ikke. Så meget gider jeg heller ikke at gøre ud af det. Men også fordi jeg synes faktisk, det er en ret fed blå farve. Så på den måde, så kan jeg også bruge den farve, skitsebogen allerede er, som en del af designet. Ja, så jeg har brugt det her papir rigtig meget til at få den her grynede effekt, og på den måde kan jeg også sådan blande farverne lidt. Jeg kan blande den her kakigrøn, mørkegrøn med den blå farve, eller jeg prøver i hvert fald for at se, hvordan det ser ud. Egentlig burde jeg nok prøve på et andet stykke papir, ligesom i starten, men jeg tænkte, jeg prøver bare på bogen her med det samme. Og noget jeg synes bare var så fedt at arbejde med, det er den her guldtus. Den glimmer virkelig meget. Der er virkelig guld på. Man kan næsten ikke se det så godt i videoen, men i virkeligheden der er der rigtig meget glimmer og glam på. Så mens jeg lavede de her blade, så kiggede jeg lidt på hvordan de ser ud i virkeligheden. Og der er også de her mindre blade, som jeg også ville tilføje. Så de kommer også på til sidst. Og jeg synes, de afrunder designet sådan meget godt. Det giver sådan lidt sådan fornemmelse af sådan lidt finere detaljer. Alt i alt synes jeg, at påskatusen fungerer sådan okay. Altså det er ikke helt optimalt. Man har ikke sådan så mange muligheder, men ved at bruge det her lille stykke papir, altså det er bare et stykke toiletpapir, så synes jeg, at man kan komme sådan lidt længere i hvert fald. Man kan lege lidt mere med teksturerne. Man kan få sådan lidt mere sådan, malerfølelse ind over det. Men ellers så er de jo bedst til noget, der er i bare en farve, en enkelt blokfarve. Egentlig. Og det er den her guld også, og den skulle have flere lag, sådan faktisk næsten 2 til 3 lag. Der hvor den skulle dække det blå helt. Men når man kører den oven på en anden Posca-farve, så fungerer det faktisk rigtig godt. Det er lidt tricky at lave detaljerne op ved ryggen, men jeg gør det så godt jeg kan, og det er sådan meget akavet at holde på. Jeg må holde med den ene hånd, og så male med den anden. Nu er bogen så småt ved at være færdig, og her overvejer jeg, om der skal noget ned i bunden af bogen. Jeg har kun dekoreret toppen, men jeg er egentlig meget godt tilfreds med det, fordi jeg kan godt lide den her blå farve, som bøgerne har. Så jeg tror næsten, jeg er færdig. Hvis du er interesseret i at se, hvad der er i den her bog, jamen, så synes jeg, at du skal klikke dig ind på kanalen og se en af mine andre videoer. Der er nemlig en hel skitsebogstur, hvor du kan se alle tegningerne, der er i den her. Og den er virkelig fyldt. Det er en tyk sag. Og det smitter ikke af, troede jeg. Men mens jeg lavede den her skitsebogstur, der fik jeg meget blå fingre, hvis du kan se den video. Så jeg fandt min fixativ frem. Det er sådan en spray, der holder på farverne. Og det kan man slutte af med. Og det vil så fixere farverne, forsegle dem på den overflade, de er på. Så nu burde det ikke smitte af mere. Tak fordi du så med. Jeg håber, det inspirerer dig en lille smule til selv at dekorere noget, du har derhjemme, som godt kunne bruge og få et ekstra lille pep. Det behøver ikke at være en bog, det kan også være, nogen dekorerer sten for eksempel, eller du kan måske bruge at male på blade også. Men ja, jeg håber, det var hyggeligt for dig, ligesom det var hyggeligt for mig. Og til vi ses igen. Hej hej!